Hej Grønbæks Hotel. I den her video vil jeg vise jer, hvordan I redigerer vinkortet og menukortet på jeres hjemmeside. Hvis vi først starter med at gå ind og kigge på, hvordan det ser ud derinde, så klikker jeg på restaurant Vilhelm. Det drejer sig om den her menu, vi godt kunne tænke os at ændre. Og det er vinkort, der kommer frem, når jeg trykker her. Hvis vi starter med at gå ind på dashboardet, så det første, vi har tænkt os at gøre, er at ændre vinkortet. Vinkortet er en PDF, som ligger under Media. Media, der ligger alle de billeder, videoer og PDF'er, der er blevet uploadet til jeres site. Så på samme måde som før, trykker vi Add New. Vælger en fil, der er jeres nye PDF med vinkortet, og trykker Åben. Nu vel, hvis nu vi siger, at det var den her, som jeg har lagt den. Går I hen, kopierer urlen, og går ind i jeres pages. Ind i jeres pages, der vælger I restaurant Vilhelm, for det er den, vi gerne vil ændre på. Så scroller vi ned, til vi finder vinkortet. Og det er den her knap, der leder over til vinkortet. Så trykker vi her for at redigere den her knap. Det er, hvad der står på den. Det er, hvad den er sat til. Og det her, det er, hvor den skal linke hen. Så det er simpelthen det her link, den skal ændres. Så trykker man Save. Det næste skridt, jeg gerne vil vise, det er, hvordan man ændrer på menuen. Menuen ligger her under overskriften Menu. Og der står forskellige ting. Så nu det er delemadselementet, vi gerne vil ændre i, fordi der skal noget nyt på menuen. Så går vi ind her og skriver en ny tekst her. Rådteksten og retterne er forklaret, er i paragraph. Det skal den sættes til igen. Og overskriften skal være i bold. Alt skal være centreret. Så gemmer man, når man er klar med det. Nedenunder ligger nogle blokke. Her er blokken med prisen. Den ændrer man på samme måde, hvor du går ind, retter her, trykker den i bold, saver. Og det samme med ego-maden, hvis den skal ændres i ego-retten. Når man er færdig, så kan man starte med at kigge på, hvad man har lavet. Ved at trykke Preview Changes. Hvis man er tilfreds med det, man ser, kan man trykke Update.